mærkeligt, du er kommet til at se ud. Jeg fik vist et kvalme. Hvor er du smuk. Du taler dansk. Du er mit produkt. Jeg er genial. Ved rigtig markedsføring af produktet kan vi omsætte for op mod 1 milliard om ugen. Før skat. Jeg er målløs. Min egen lille østabe. Jeg tillader, da jeg kom i min favn. Jeg har altid drømt om at skabe mit helt eget menneske. Hvad tænker du på? Penge. Hvad mere? Er der mere? Du er også kyniker. Godeste, hvis det stof kan forvandle dig i den grad, så vil jeg kunne blive så iskold, så polerne bliver det rene vand. Sten, kom herop! Petruska, nu vil vi to erobre verden sammen. At tænke sig, før var du blot et undermenneske, men nu... Hvad nu, Brøl? Og jeg overtager ledelsen af firmaet. Vi sætter den ned. Det her er et job for Brøls højre hånd. Det er på tide, at en kvinde får mulighed for at lede denne virksomhed. Kvinder er den tredje verden. Kvinder har en meget, meget, meget større følsomhed. Kvinders intuition er ligesom meget, meget mere intuitiv. Jamen, vi skal jo bare tjene penge. Netop. Og det gør kvindelige ledere på en meget, meget mere følsom måde. Giv mig en mappen! Jeg tager den. Jeg er også kvinde. Jeg er så meget kvinde, jeg lige så godt kunne have været mand. Jesus. Tænk nu, hvis han vågner. Tænk, hvis han slet ikke er gået i koma. Han bluffer. Jeg er overbevist om, at han bluffer. Prøv at slå til om lem. Mig? Hvorfor lige mig? Er de bange, eller er de bare følsomme? Han er jo handicappet. Og hvad så? Det er kun en fordel. Så kan han ikke slå igen. Jesus. Sådan. Nu er Brøl færdig. Du er jo iskold. Hvem tror du egentlig, du er, hva'? Kommer her og forvandler sig, og begynder uden videre at slå løs på Brøl, som om du havde kendt ham i årevis. Hvis der er nogen, der skal slå løs på Brøl, så er det mig. Hov, hov, jeg er faktisk den, der har kendt Brøl i flest år. Hvor skal vi gøre ham? Selv i koma er han farlig. Tænk, han vågner. Så lad os smide ham ud af vinduet. God idé. Kom og tag fat. Kom så, lille Brøl. Nu skal du ud og flyve. Griske rotter. Det her morer mig. Jeg kan ikke røre mig. Jeg har nu også altid følt, at min krop var et fængsel. For første gang i min tilværelse føler jeg mig hel. Især det. Det var som om, jeg kunne høre, hvad de ville sige, før de sagde det. Som om jeg kunne læse deres tanker. Måske er jeg nu ren ånd. Der må være penge i det her.